Glenn Meyer, vi er på Honda Park, hvor det er blevet tilladt at træne igen. Hvordan har det været at komme ud og køre på Honda Park igen? Ej, det er sgu da dejligt. Nu har vi sgu ikke, det har jo ikke været muligt at køre nogle andre steder end på de offentlige baner, så det er dejligt at komme herud, og den er altid god heroppe på Randers. Og så er det også sådan, ligesom et eller andet sted, så sæsonen ved at komme lidt i gang. Altså, det begynder at ligne lidt en normal hverdag, selvom vi ikke kan gøre løb endnu, ikke? Ja, på en måde. Altså, nu kan man jo begynde at træne på en ordentlig bane, og ikke, hvis nu man har kørt på en privat bane, som ikke er, det er ikke helt det samme som at komme ud på en hurtig bane med en ordentlig hop. Så det er rigtig dejligt. Din sæsonstart. Du snakkede om, at du havde kun 14 dage, hvor du var i udlandet at træne. Mm. Så var du i England at køre. Du nåede at køre ned i Valkensvart. Og man kan sige, med Mikkel Haar, Bastian Bøge og Thomas Kjær, der ligger og kører, der trækker alt fokus, så gjorde du det jo faktisk rigtig godt i det heat. Ja, jeg var egentlig fint tilfreds. Altså, jeg havde selvfølgelig nogle fejl i alle heatene og sådan lidt klokke i den, men altså, jeg var sgu pænt tilfreds med det. Jeg bare brugte 14 dage i udlandet på Sardinien med landstræneren der Emil, så fik noget rigtig god træning der, men ellers har jeg egentlig bare fået kørt derhjemme, så jeg var egentlig pænt tilfreds med det og synes egentlig, på en måde, det corona her, det er fint nok, så kan jeg ligesom få trænet lidt mere. Ja. Hvad var det helt præcis, du manglede efter den her opstart, hvor du var i England, og du var i Valkensvart? Jamen, jeg synes egentlig bare, at jeg havde manglet lidt timer på crosserne, og så også bare få finjusteret nogle ting, altså få trænet nogle ting med Emil, som vi ligesom arbejder på nu. Så det er ligesom det, vi arbejder på, og så håber på, at det har bært frugt til, når det hele går i gang. Man kan sige, som crosskører, så er man mekaniker, og man er crosskører, og man skal kondi-træner. Man er sådan lidt på bagkant af alting hele tiden. Nu har du ligesom haft en masse tid at gøre brug af. Hvad har du brugt tiden på? Jamen, jeg står op af 5:30 hver morgen, og så går jeg på arbejde, og så kommer hjem, og så på med løbeskoene, eller i noget cykeltøj, og så afsted. Og så det er egentlig det, tiden går med for det meste, så det er meget. Det er sådan rimelig godt temalagt. Jeg ved, hvad jeg skal lave. Og så videre, bilen den er oplevet lavet nu, ikke? Ja, der er blevet gået lidt rust efter noget, og crosseren selvfølgelig også. Så der er tid til nogle af de ting, man ikke altid lige får lavet, så det er altid godt. Men hvordan er det her? Fordi nu ser man her til træning i dag, så Niklas Haagensen, han ligger og kører ud også. Ja. Og I ligger sådan lige med lidt afstand mellem hinanden. Mm. Det er vel også fedt igen at kan måle sig lidt, ikke? Jo, selvfølgelig. Ja. Men trak du ind på ham så? Nej, han trak faktisk det meste af træningen. Men det var også det, jeg lagde lidt mærke til. Jeg kunne ikke helt forstå det. Men jeg har det sådan, jeg synes jo altid, når jeg er ude at træne, så er der mange, der ligger og kan køre op med mig, synes jeg selv og sådan noget. Så jeg er ikke så god til træning, som jeg er til løb. Der føler jeg godt lige, at jeg kan klikke nogle gange. Så det, er ikke, det tænker jeg ikke så meget på, når jeg er ude at træne. Jeg er ude at træne og bruger træningen på noget. Ikke på at træne noget, så ikke på, jeg tænker ikke sådan på de andre. Du har lagt og kørt en del i udlandet. Så vælger du for alvor, kan man sige, at komme hjem og køre i Danmark her inden for de sidste par år. Du bliver så dansk mester, og tillykke med det i øvrigt også, ikke? Men kan du mærke også, at der er kommet lidt mere fokus på din person? Ja, selvfølgelig. Helt sikkert. Altså, nu har jeg lagt så mange år ude i udlandet, så jeg tror ikke rigtig, at folk på samme måde vidste, hvem jeg var, eller følge med i det. Så selvfølgelig, det synes jeg da. Nu har jeg jo kørt hjemme hele sidste år i DM'erne, så nu ligesom folk, de kender mig og ved lidt mere om mig, så selvfølgelig. Hvor gammel er du, Glenn? Jeg er 21. Altså man kan sige, hvor meget kan du stadigvæk flytte dig? Og hvad skal der til, for at du kan flytte dig? Altså, jeg føler helt sikkert godt, at jeg kan flytte mig mere, og altså, det er bare for at træne noget mere, og selvfølgelig er det hårdt med arbejde fuldtid, så selvfølgelig, hvis man kunne få lidt mere tid til at bare fokusere på crossen og træne en masse, og måske komme lidt mere til udlandet og få kørt noget på nogle ordentlige baner, så tror jeg det helt sikkert, at jeg vil kunne rykke mig mere. Altså alle har jo den her drøm, når de starter med at køre motocross, at de vil være verdensmester, de vil køre VM, og de vil det ene og det andet. Og man kan sige, at altså, det er jo blevet lidt sværere at nå igennem det nåleøje og så videre, ikke? Men du har stadigvæk den der drøm om måske på sigt og ende med at køre VM. Ja, helt sikkert. Det er det, jeg arbejder mod, og ligesom så ligesom leverer resultaterne til, at jeg håber, at der er nogen, der måske ser og giver mig en chance til at komme ud og køre noget VM, ligesom jeg fik i England, som jeg var rigtig glad for. Så, og ved altså, hvis jeg kommer sådan en weekend og kører på mit egen materiale, og nu kender jeg det lidt mere, og lidt mere race class, så tror jeg sagtens, jeg kunne tage point sådan et sted. Ja. Og nu, altså du har jo planlagt en fuld EM-serie, jeg ved godt,
hvis ikke man klarer sig godt til EM, så har man måske byttet en EM-afdeling ud med et dansk mesterskab og så videre, ikke? Nu det hele er sådan lidt diffust lige nu. Ja. Om vi egentlig kommer til at køre dansk mesterskab og så videre, det er jo også det. Når du ligger og træner nu, hvad er det, som man træner til? Ja, det er det, der er lidt svært, altså. Nu træner vi, altså står det første EM, det er i første weekend i juli, så det er det, jeg træner hen mod nu, og så må vi se, om det bliver rykket, så rykker man jo bare det hele igen, så ja, det er selvfølgelig lidt ligesom en hel off-season igen, så, ja. Så det er lidt svært. Ja, og man kan ikke planlægge noget, for man ved ikke, om grænserne er åbne, så du kan komme ud. Nej, det er det. Også bare ikke at lave for meget, det er også det, der er svært. Man tænker hele tiden på, at man skal lave en masse, men det kan også blive for meget på et eller andet tidspunkt. Ja, i hvert fald tak for snakken. Det var slet.